Det er klassisk taktik for spindoktor. Du lader mig skrive en historie, der slår en syg mand ihjel. Historie? Har ikke nogen historie. Ja! Ja! Flytten kommer først! Kom. Du skylder penge. Hallo? Du skylder penge! Stop! Ny flyve. Det var mig, der vandt. Synes du, jeg er pisse irriterende? Lidt. Kom nu og slå mig. Du skal aldrig have tjekket på noget, der er med kæld. Så ruller vi. Glæd dig til at se min søsters børn i Egypten. Helt alene med fru Flint. Så står vi op. Må jeg præsentere et af verdens 7 vidunder? Jeg vil hellere have popcorn. Gør vi nu? Nej, men måske lidt senere. Der er noget galt i Danmark, Dybbøl Mølle maler helt af helvede til. Partegne, drengen er i orden, kan man få det, som man vil. Der er noget galt. Skal være andres mening, selvom det er dem, der står for skud. Der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skifte ud. Tipum, der er noget galt. Hvis du interesserer dig for cykelsport, så kender du mit hold. Navnet er Team Ision, det er os, der aldrig går kold. Sat er nemme klar. Ned til turen. Here we come. Giv os nu det wildcard for Saturn.